Hej, her kommer der en hurtig oversigt over, hvad der sker i Aalborg City Kirke i den kommende uge. På fredag, der har vi Grande. Grande, det er kirkens ungdomsgudstjeneste, og det kommer til at foregå lige her i salen. Så hvis du har lyst til at komme til en gudstjeneste, der henvender sig lidt mere til de unge, så mød op her kl. 20:00 på fredag. På søndag, der er det gudstjeneste igen her i kirken. Det foregår kl. 10:30 og kl. 18:30. Så kom og med op. Det er Dan S. Jacobi, der taler. Lead Academy det starter op den 6. april. Lead Academy det er Aalborg City Kirkes lederskole, hvor man over 6 torsdage vil gå ind under spændende emner, som er relevant for ledelse og discipleskab. Det starter op den 6. april kl. 19 nede i kirkens kælder. Så hvis du har lyst til at vide mere om det, eller at tilmelde dig, så kan du tilmelde dig på leads@aalborgcitykirke.dk. Vi har også grupper her i Aalborg City Kirke. Grupper det er det mindre fællesskab, hvor vi mødes i private hjem og drikker kaffe og spiser kage og deler også tro og liv. Så hvis du har lyst til at blive en del af det, så kan du sætte kryds i responskortet under grupper i privat hjem, og vi vil kontakte dig. Vil du vide mere om Aalborg City Kirke, så kan du sætte kryds i responskortet under ugen i infomail, eller trykke ind på vores hjemmeside aalborgcitykirke.dk, eller finde os på Facebook og smide os et like.